Et krimiforlag, der udgiver 2 kvalitetsromaner hver anden måned til 49 kroner stykket. Lyder det ikke som formen på en succes? Måske, men det var det bestemt ikke i 1993. Der åbnede Danmarks i dag kronede krimidronning Sara Blædel landets første krimiforlag. Og det blev mødt med markant hovedrysten fra litteraturparnasset. Og bøgerne, de blev heller ikke slynget over boghandlernes diske. Ikke dengang i hvert fald. Og velkommen til jer 2 damer. Sara Blædel og Helle Vincents, du er jo et af de nye navne på listen over forfattere, der har kastet sig ud i krimi-genren, spændingsgenren. Du debuterede i år med Den Afrikanske Jomfru og er nomineret til Danske Banks debutantpris, som bliver uddelt på Bogforum fredag. Ja, det er. Det bliver spændende. Ja. I aften bliver det også spændende, for vi skal tale krimier, og vi skal tale lidt om, hvordan genren siden 1993, hvor du, Sara Blædel, forsøgte dig med dit eget forlag. Den her genre er jo siden gået hen og blevet den bedst sælgende i Danmark. Men lad os lige se et klip fra de gode gamle dage med forlagsdirektør Sara Blædel på Bogforum. Hun er 28 år gammel her. Jeg udgiver kriminalromaner til 49 kroner. Og det er ideen med, at det skal være underholdning, og det skal ikke være så dyrt, fordi folk skal underholdes og skulle kunne betale for det. Og så har jeg jo kun været i gang i et år. Ja, der bliver fniset lidt her. Ja. Når Bogforum åbnede dørene på fredag, så er det som sagt med en overvægt af krimier. Hvordan var det dengang i 93? Prøv at høre, folk synes, at jeg var en lille bitte smule mærkelig. Men det, der er også sket virkelig meget fra 93 til nu. Fordi jeg var jo sådan jeg er jo krimi-entusiast. Jeg havde altid læst krimier. For mig, der var krimier jo helt i orden, og det, der ligesom lå på mit natbord. Og da jeg så prøvede at overbevise om, at det var så det, andre også skulle læse, så foregik det sådan, altså helt bogstaveligt, at jeg kørte rundt til boghandlere, 400 boghandlere 2 gange om året, og sagde, det er så mig, der har Sara B, og vil I ikke godt købe dem her? Og altså, jeg overdriver ikke, når jeg siger, at når de købte, så var det fandme en lidenhed med mig. Fordi jeg var kørt måske til Vendsyssel eller et eller andet. Jeg kan prøve at vise nogle af de her titler, du altså kørte rundt med i bil og jeg kom i min lille bil, og så bar jeg dem ind, og jeg bestilte aldrig tid først. Jeg sagde ikke, at jeg kom, for så risikerede at de sagde, at jeg ikke måtte komme. Så jeg kørte bare, og så sagde hej, det er mig. Og så var det altså ret. Det var sgu ikke meget, de der bøger, de solgte. Det kan lige så godt være ærlig at sige. Hvad med dig, Helle Vincent? Sad du dengang i 93 og begyndte at bladre i krimier? Altså i 93, der gik jeg i 9. klasse, så jeg var i hvert fald ikke helt på kanten af at starte mit eget forlag, vil jeg sige. Men det var ikke ret lang tid derefter, at jeg begyndte at nærme mig krimis-genren. For mig var det John Grisham, der var sådan den første, jeg kastede min kærlighed på, og som trak mig ind i den verden. I den her. Hvorfor blev det Grisham? Ja, det var måske også et lidt underligt valg for en ung pige at læse noget, der på den måde var sådan lidt mere nørdet, men altså jeg synes, hans politiske revkager og sådan helt alt det der, de der juridiske konspirationer og sådan, altså det var en fed verden for mig at få indblik i. Du sprang pukbøgerne over og hoppede direkte til ja, til det Grisham. kom sådan lidt side om side, ikke? Men Sara Blædel. Nu hørte vi lige Helle Vincents, hun er nomineret til Danske Banks debutantpris i år. Hvordan blev du modtaget dengang du debuterede med Grønt Støv, som jo er den første roman i din serie om Louise Rick? Den debuterede du med i 2004? Den debuterede jeg med der, og jeg vil sige, altså da den udkom, var det ikke fordi, at den væltede noget som helst. Det gik bedre end de bøger, jeg selv udgav, vil jeg så sige, gudskelov. Men jeg fik tildelt Kriminalakademiets debutantpris, og det var jeg jo meget, meget glad for, fordi så var jeg klar over, at der var nogen, der havde fået øjnene op for det. Så det betyder selvfølgelig rigtig, rigtig meget, og det er helt på sin plads, at Helle hun er nomineret med sin bog, synes jeg. Så er stemningen blevet lidt bedre omkring krimien? Ej, nu kan jeg godt lide, du siger lidt. Er du sindssyg? Altså, man ville jo have, jeg ved ikke, der var ikke nogen krimibølge, hverken i 93 overhovedet ikke. Og så var der en stille og rolig, et lille skvulp derfra i 2004, som så jo har rejst sig, ikke? Men det var jo slet ikke, hvad der er nu overhovedet. Hvad har det her skvulp, den her fortrop af krimiforfatter, betydet for dig som debutant? Jeg tror, at den har betydet ganske meget, både i Danmark, altså jeg vil sige, jeg oplever slet ikke den der modstand, eller det er ikke fint nok, eller hvad man nu har oplevet tidligere. Jeg oplever tværtimod en stor interesse og begejstring for krimi- og spændingsgenren. Og derudover må man sige, at der er nogle danske og skandinaviske forfattere, der har gjort det så godt, også i udlandet,
jo betyder, at for os, der står for at bryde igennem i udlandet nu, at der er noget ekstra opmærksomhed, hvilket jo er super fedt. Ja, fordi det, der jo blandt andet er sket med dig, det er jo, at selvom du udkom i foråret, så udkommer du allerede i Holland i den her måned. Du er solgt til udgivelse i 3 lande. Ja. Men altså, man kan jo sige, at hvor du, Sara, måske var, eller absolut var, kunne vi se på din lille stand på Bogforum forud for din tid, så lægger du dig jo i kølvandet, Helle, på den her bølge. Har du været nervøs for at blive modtaget som, endnu en ny kvindelig krimiforfatter? Ikke sådan rigtigt. Altså for mig, der er det, at jeg er kvinde og skriver spændingsromaner. Altså det er lige meget for mig, om jeg er kvinde og om jeg er ung i den sammenhæng. For mig er det vigtigt, hvad er det for nogle bøger, jeg skriver. Og det vigtige er, at de har et originalt plot, og at det er en god historie med nogle spændende karakterer. Og det er det, jeg fokuserer på, og det er det, jeg tænker, der er det vigtige for læserne. Er du enig i det? Ja. Ja. Og nu, hvor vi har overdommeren til stede her i aften, du var en af de første i Danmark overhovedet, der læste Helle Vincents roman, Den afrikanske jomfru. Og så har du faktisk benyttet anledning til at tale rigtig pænt om den flere gange siden. Hvorfor det? Jamen det har jeg altså for det første, fordi at jeg får jo ikke noget ud af, at det ikke går godt for nogle andre. Altså Helle tager jo ikke noget fra mig, det er bare et ekstra. Vi er jo ligesom bare kolleger. Men der er bare det, jeg rigtig, rigtig godt kunne lide med Helles bog, at i stedet for netop bare at lægge sig i slipstrøm, og det er der nogen, der gør, og det giver jo ikke nogen mening at efterligne det, der er i forvejen. Men Helle, hun kan noget og har en viden, som hun skriver på. Og det synes jeg er lige nøjagtigt det drive, man skal skrive en krimi på, når man kommer ind i et marked, der i forvejen er sådan forholdsvis fyldt op. Så skal man bruge det, man kan, og det, som jeg ikke kan, det er lige præcis din viden, ikke? Og derfor er det jo super interessant. Og det er en god pointe for nye, der skal til ind på. Og det er jo blandt andet viden med en master i virksomhed og sociale ansvar og en fortid som projektleder i Mærsk, som du har brugt i den her ret politiske, internationale spændingsroman. Sindssygt spændende. Sindssygt spændende, blev det sagt. Hvad har det betydet for dig som debutant, at der har været en Sara Blædel på Facebook og andre steder, som har været med til at skabe noget hype omkring din bog? Det har betydet rigtig meget. Altså, det har, jeg har tænkt det lidt ligesom, hvis man starter på et nyt arbejde. Og selvom man selv synes, man kommer med noget og ved, man kan bidrage med noget, så er det jo helt vildt vigtigt og rart, at nogle af de garvede, de tager godt imod en. Altså, man får nogle rygklap. Så altså, for mig var det både et spørgsmål om, at jeg blev enormt stolt af det, men det er også bare, altså, det giver en virkelig god motivation til at arbejde videre, synes jeg. Men kan man sige, at du er der i din karriere i dag, hvor du ligesom er der sluttet en cirkel, du begyndte med at forsøge at lancere forfattere, og det er noget af det, du også gør i dag? Jeg ved ikke, om jeg gør, men jeg synes, at anbefalinger er jo fint nok. Hvis der er noget, man gerne vil stå inden for, og hvis der er noget, man kan stå inden for, hvorfor skulle man så ikke sige det? Der er jo masser af fremragende, det skal vi heller ikke glemme, der er masser af fremragende krimiforfattere i Danmark, og rigtig mange er der jo plads til, gudskelov, og der bliver skrevet i forskellige tone og forskellige stilarter. Det er jo lige præcis det, der gør, at krimimarkedet har berettet en plads for sig selv, ikke? Helle Vincents, du er jo i fuld gang med din anden bog, og bliver du i genren? Jeg bliver i det, man kan kalde den politiske thriller og i den internationale verden. Den afrikanske jomfru foregår i oliebranchen, de mere fordækte dele af den. Og i Afrika og den her, der rykker vi til Asien og kommer til at stifte bekendtskab med nogle pirater. Og altså, apropos pirater, så spurgte vi, om du havde sådan en tidligere dag, om hvordan din skurk var. Og så har du faktisk taget et billede med af ham. Så har jeg taget et billede med af en af skurkerne. Jeg viser det lige her. Altså, den lille ser jo sådan set meget sød ud, Den lille er min søn, som jeg havde med til Filippinerne, som var meget glad for den her mand, som jeg så sidenhen har gjort til en virkelig grum herre. Men var han det? Ja, det var han ikke, men det er han blevet nu. Det er han blevet nu. Noget af det, I har til fælles, det er jo en journalistisk baggrund, som jo også gør jer begge to til lidt af nogle research-nørder. Altså. Og nu må jeg hellere til den her frem, så du ikke får ballade. Du har taget en machete med i studiet. Hvad har den her haft af rolle i din research? Den her, det er et af morvåbnene i den afrikanske jomfru, og så er det en genstand, der spiller en ret betydningsfuld rolle for min hovedperson, Caroline Kaiser. Jeg følte mig også en lille smule ubekvem ved at gå ind her på TV2 med den der i tasken, men nu er den med. Det er et stykke research. Du er også lidt en research-nørd.
Jeg medbringer dog ikke håndvåben. Dog ikke håndvåben. Til gengæld har vi masser af bøger med i studiet, og på lørdag der udkommer din det seneste bind i serien om Louise Rick. Det er 7. bog. De glemte piger hedder den. Ja. Premiere på lørdag, hvor man også kan se dig på Bogforum med den jo. Den her kvinde, politibetjent, har du jo sendt ud i det ene voldsomme mord efter det andet. Hvad tror du, den her serie ender med at komme op på? Jamen, det er jo meget interessant, fordi jeg har aldrig nogensinde sat mig et mål for, hvor mange jeg skulle skrive. Og jeg har også det princip, at jeg skal ikke skrive flere, end der er historier til. Så i virkeligheden, så troede jeg måske nok, det så småt var ved at lakke mod enden, men så dukkede der en makker op. Og så kan jeg ikke lægge den ned. Og det kan jeg ikke love, jeg nogensinde kan, for ham vil jeg rigtig gerne være i selskab med. Så det er svært at sige. Men historien skal være der, før bogen skal skrives. Ellers så. Jeg skal lige høre jer her til sidst. Helle, du er jo blevet kaldt for en kvindelig John le Carré. Er det godt eller skidt? Altså, jeg blev jo enormt stolt, da jeg hørte det. På forlaget, der havde de sådan lidt, at de synes måske ikke, det var så fedt, at sådan en ung kvinde blev sammenlignet med en mand i 70'erne i knap så pænt tøj. Men altså, jeg synes, det er super fedt. Skal man tage det som en kompliment, ja, det skal man da bestemt. Jeg synes, det er gået meget godt for ham, så må ikke man skal tage det som en kompliment. Sara Blædel og Helle Vincent, som man kan møde jer begge to på Bogforum i weekenden, henholdsvis lørdag og søndag. Og held og lykke med debutantprisen. Tak skal du have. Og pas godt på macheten. Tak fordi I kom.